Hej, så er jeg tilbage igen, og dengang skal vi spille mod Sheffield United, eller Sheffield Wednesday hedder det vist egentlig, ting. Der er i hvert fald en ule. jeg er nu blevet 73, overrated, som I kan se her, jeg er den bedste spiller på holdet. Næst bedste er 72, nede på midtbanen. Mener også, vi har en forsvarsspiller, jeg kan ikke huske det. Det er som sådan også lige meget. Men nu skal vi i hvert fald spille en kamp, nu er det tredje kamp i træk, jeg blev udvalgt til, så det går i sådan set i den rigtige retning, kan man sige nu. Nej. Gider ikke. På udebanen. Ej, et stadion. Forest Park Stadium. Scott McBeany. Oh shit. Hold op med at give mig bolden. Det var en solid win, that 2-0 victory, wasn't it? But just something about today. Offside også, det er lige meget. Tror jeg. Nej, det var sgu ikke engang. Oh. Den har sgu lige taget lidt mere tid til. Og lavet en volley på. Men ja, det var mit dårlige ben til det her gået. Der er sket værre ting. Riff? Han kan også gå der i ryggen på, mand. Det kan enhver klovn at se. Det er lorte dommer. Jeg tror bare, det bliver en af de kampe, hvor dommeren bare vil være imod endnu, så hvad man gør. Så, går vi bare på ham. Så, får lige styr på den bold, tak. Ja, nice obstruction. Se, hvis jeg går herover, så smider han til den anden CFC. Ej, han sparker den op. Det går for langsomt. Ja. Den er lige lidt gået ind. Så skulle jeg tage noget mere fart på den, i stedet for sådan noget højt pjat der. Flotter. Godt lavet. Så hold den ind der. Sæt og roligt. Op med den. Ind et eller andet sted. Så bare tårn den op af, hvis der er, du kan finde en mulighed for at spille den op af i din store rulle. Tak. Kom nu lige i gang. Åh, så blev han bange. Så bare lad målmanden. Lad mig løbe og spille jeres energi bedre. Ah, så kunne jeg ikke nå for den drejede nok rundt. Kom nu. Få styr på den bold, tak. Ja, ref. Ref, dommer, åbne øjnene, mand. Kom nu, no, offside. Ref. Tak, dommer.
Ja, det er nok sikkert det eneste, der kan være nogen. Så kom nu, få nu op. Ja, det er dengang, jeg sendte lidt bedre målmand om at sparke bolden ud til mig, og så smider han lidt af det mystiske sted. Det er jo klart. Ben Marshall, well, he's lent the ball to his mates. He's got it back again. Marshall. Tom Lees. McQuire. Ah, så blev du bange. Og så fjoller jeg rundt. Kom nu lidt mere aggressivt, altså for helvede, hvor er det passivt at se på nogle gange. Et hjørner. Jeg tror også, jeg vil kunne stille mig herud for en gangs skyld. Så bare ind over midten, ind over midten, ind over midten. Hvad flot er det nu for? Der er jo ikke pause, når vi er angreb, dumme dommer. Kom så, kom så. Ja. Jeg var sgu ikke offside, dommer. Hold din kæft. Bitch. Bitch. Nu skal du bare lige løbe lidt med den, uden at tabe den, uden at tabe den. Don't lose it, don't fucking lose it. Og så taber du den lige, når jeg endelig kommer i positionen. Fucking well done. Kom, nu, oh, kom, så kom, så kom, så nej. Det var ikke det, jeg skulle. Nice, nice, nice. Didn't hesitate, did he, with that challenge? Well, we could get some news on the injury. I think Jeff Shrees is on the case. He went over his ankle quite severely. He's carried on. Kæft, hvor går det bare for langsomt generelt, det der. Og så bliver det sådan noget lort, hvor jeg har haft 1000 åbne chancer, hvis I bare spillede mig. Jesus Christ. Som Winters han ville sige. Åh, oh, shit. Så er der scoret. Og det er ikke mig. Det er noget pis. Åh, herregud. Så længe vi vinder, det er som sagt det vigtigste. You just knew he was gonna score with that header. Hold jeres kæft. Det er lige. Var han ikke lige blevet skadet? Synes jeg lige, der stod. Kom så. Vi skal have et mål mere. Eller ref. Fucking obstructer mig, mand. Substitution now for the home team. The chance for the wide man to make some progress here. Ah, perfect, perfect, perfect. It's gone out for a throw in. It is the striker who's coming off. Striker hasn't really struck in this game. Yeah, I never thought he looked to get beyond the defenders enough. He didn't work those channels.
Hvorfor skal den ligge derovre? Satans. Kom så ind med den. Lad nu, hvad laver I to tosshoveder altså? Forbandet, du er så hele bunden nu. Kom nu, få noget styr på den. Så løber jeg bare min vej. Shit. Skudfærdighed. Ej, jeg bliver bedre og bedre, jo. Skal vi lige have en lille dans også? Fornuftigt, fornuftigt. Tredje mål lige igen på tredje kamp. Jeg dommer, jeg gjorde ikke noget, mand. Han fucking diver den store bøs. Så væk med den, væk med den, væk med den. Nej, ikke den vej væk. Længere væk. Så. Shit, hvad laver I to tosser derinde? Forbandet centerbacks. Så skal jeg åbenbart stå og dække stolpen. Lad os endelig sætte den bedste angriber længst tilbage på banen overhovedet. Det var nok ikke lige den vej, den skulle. Bare en smule offside måske. Så, nu skal jeg lige holde fokus. Ref! Hallo, dommer! Åbent øjnene, mand. Lorte bøsse. Åh, sagde den bøs, dommer. Han spiller den til mig, det ved jeg ikke. Nej, dårlig forlængelse. Fem minutters tillægstid er I sindssyge. Vågn op. Et hjørner. Seriøst, træner. Hvorfor er det jeg, som den bedste spiller på holdet og striker, skal stå i fucking forstolpen? Hvorfor skal jeg stå alt længst bagud? Hvad fanden laver deres målmænd der? Hvorfor kunne I ikke bare lige spille mig, så kunne jeg bare skudt langskud, jo? Dum. Og nu er han næsten hjemme, jo. Så lidt indlæg. Ej, ja. Hvorfor løber jeg så langsomt? Jeg skal have noget mere energi. Oh, så slutter kampen også alligevel, så det går nok. Angrebsplacering plus en. Bum bum bum. Har vi andre spændende ting? Nej, kun den. Om ikke andet, så var min, hvad hedder det, player rating ting også højere end hvad hedder det, end der forventede af mig, så det er meget godt, jo. Kom nu. Næste kamp, kom så. Ja, mand, endnu en gang, tak. Hvem er det? Millwall. Interesting it is. Lad os se. Let's do this. Undskyld. Ja, yeah, vi skal træne. Ja, så løber jeg bare min vej. Fuck ja. Yeah. Kom så. Ricardo Fuller. En eller anden. Kom så.
from what I hear, he's been thinking about it for a few months now, and it seems like he's come to his decision. Montoya. That tackle didn't hold him up. He's away still with the ball. Goes for goal. Super stop by the goal. Sorry, I forgot about that. He's hung on to the ball as well. Skal lige prøve. Kom så, drenge. Fokus. Vi skal lige ind og vinde kampen her nu. Ej. Skal lige se, om jeg lige kunne... Skal lige se, om jeg lige kunne forlænge den. Fik ikke forlænget den rigtige vej. Magai-gay. Ha! Gay! Seriously, what a name. Så, få nu lige styr på ham. Så det der. Victory is the target, no doubt about that. Selvfølgelig er victory the target, hvad er det for en dumt noget at sige. Nogle gange er fodbold, nu. Så, kom nu lige. Ja. Seriøst, dude. Hvorfor skal det være tage så lang tid at spille mig? Hvorfor er det ikke bare at spille mig, når jeg rent faktisk står åbent? Og ikke er offside, i stedet for at vente indtil jeg bliver offside. Indkast. Kan score from there, what the fuck? Oh shit, kom så, stop den kontra. Godt stoppet. Pff, dommer, hold nu op. Der er, hvordan kan der være noget frispark eller gul kort på den der? Han tager bolden, han ligger sig bare foran bolden jo. Dommer, din store bøs. Well read by the defender to intercept. Conway. Tom Kearney. Jeg ved ikke om jeg var side, jeg mistænker det. Nej, det var jo åbenbart ikke, nå. Fuck it. Jeg kan sige, jeg står i den forkerte side der. Og som venstrebenet, så er den eddermænden svær at få drejet ind. Jeg skulle nok egentlig bare prøve finessen i stedet for. Se om jeg kunne lave et eller andet smart. Godt defense, det der. Seriously, hvad skal den der ud for, altså? Hallo, ref? Klinkast. Hvad fanden er det? Hvem, helt præcis, hvem af os havde en chance for at nå den der? Jeg tror sgu, det var et skud på mål, den der piste. Offensiv. Ja. Kom så lige. Riff! Dommer, hvordan kan der ikke flottes på det der, mand? Fed bøsserøv, altså. Og så flotter du på det der! Ja, det der... Kraft, med dommer. Nu må du sgu lige til at tage dig sammen, altså. Så en eller anden gør løb fri. Det kan jeg ikke bruge min tid på.
Ja, du vil absolut prøve at lægge den hele vejen ind til mig, eller hvad? Det var nok det dårligste kryds, jeg nogensinde har set. Ja, mand! Halv lange frisyrer, og nej. Angrebsplacering plus 1, fedt. Hovedstød plus 1, perfekt. Jeg kan godt lide at score med hovedstød. Se der, bum, bum, bum. Nice. Perfekt, så vi får 1-0. Så skal vi bare lade score et eller to mål mere. Nej. Nej, træner, ikke defensivt. Nej, hold op. Vi skal fucking ikke defensivt, vi skal offensivt, vi skal op og vinde nu. Vi skal vinde med mere end 1, jo. Han er så kedelig, ham træneren her. Hvad var det for en pasning, det der? Det var sådan set nok det dårligste mulige sted overhovedet at lægge den. Nå, der blev fløjt alligevel. Fuck, jeg er en lille idé i forhold til ham, der den anden. Nu er vi 1-0 ved pausen nu her. Det skal da meget godt. Kom så. En gang til. Attack her. Riff! Jeg skulle nok lige lade mig tage det ekstra træk der, men... Åh, oh, shit! Den var sgu lige ved at blive rettet af, og blev rigtig god. Kom så. Højt. Abdu. Åh, oh, shit. Nej, hvad laver han? Jeg bad ham om at stoppe med det der, den store bøs. Jeg bad... Ja, det var noget pis. Så må vi bare gøre det en gang til. En gang til, drenge. Åh, oh shit. Få nu lige styr på dem. Vi fører sgu 1-0, og det er jeg bange for. Jeg hader at føre 1-0. Så jeg sidder, man bliver selvtilfreds, og lige så dør det hele bare. Ja, man kan lige så prøve. Det er lykkedes flere gange, så. Godt lavet. Så, stille og roligt. Op med. Ja, du kunne også bare tyre den af helvede til, for det er nok sikkert et dumt sælling at set. Så, hurtigt. Kontrol på den. Hvad skal den derhen for? Hvem er det, der helt præcis, der står der, altså? McDonald hedder ham der åbenbart. Ach, satans. Så var jeg ikke lige den sidste fart der til at holde den. En eller anden tætte bolden, altså. Godt. Hvorfor skal den ligge derinde? Der er ikke nogen derinde, altså. For helvede, Bobby. Så er på ham. Kom nu lidt mere offensivt, drenge. Altså, et højt boldpres, et eller andet, altså. Parker bussen. Hold nu op med at parkere den bus, for helvede. Vi er ikke Chelsea.
må holde din kæft. Gestede, det var ham. Ja, det var min hjælpeangriber hop. Oh shit. Oh yeah. Så lukker vi lige kampen. Satan, men sådan gør man sgu. Sky Sport. Har I tager en zebra på vores fucking trøje? Nice. Hey, yeah. Ah, det var fandme vigtigt, det der. Det går ikke rigtigt at have en kamp uden at score. Kan vi lige se den igen. Lige tager et lille swoop til siden, og så ellers bare ind på, forbi målmanden med den. Fjerde mål nu. I hvad? Fire kamp? Det er tre kamp. Jo, fire kamp. Tre kamp, et eller andet. Det er sgu da meget godt. Så, drenge. Drenge. Få lige styr på den. Ej, jeg er glad, stadig ikke glad for, at han parkerer bussen, men... Hellere nu, end han gør det om en time. Åh, oh, shit. Hvis han lige har vundet den der, så har jeg været fri mod mål igen. Jeg tror også bare, at de er gået alle med angreb. De er gået alle med frem, tror jeg. Når man ser på, hvor de står på banen, lige når der kun er en, er vi to mod en hop, hvis vi ellers får bolden. Kom nu, drenge. Nej, hold nu op med at spille tid på udskiftningen. Og nu gik de lidt mere defensivt ned, kan jeg se. Nu er det til selv to mand. Jeg skal forbi, hvis det er. Så parker nu den bus ordentligt. Parker den ordentligt. Ind foran mål, ikke alt muligt andet mærkeligt sted. Løber han foran ham. Rip penalty! Stommer! Hvordan kan du dømme straffe? Fede bøsse dommer, altså. Ja, en eller anden kommer. Ja, og så tabte vi den på grund af det. Og vores anden striker, han er åbenbart skadet. Done. He's hashtag so done. Hold det. Kom nu mål, mand. Tag dig nu sammen, før du bliver tvunget til at lave noget dumt. Så som det der. Ja, okay, well done. Ah, fuck it. Vandt kampen, 2-0. Jeg scorede et mål. Det er sgu da meget godt. Tom Kearney var man of the match. Jo, jo. Ej, det var ikke en god kamp, det synes jeg ikke. Nyt om skæren på Leon Best. Hvad siger han? Jeg har også været med sådan lidt mere end for 7 dage. Kedeligt. 73 stadigvæk. Men ja, jeg kører i hvert fald her, og så ses vi næste gang. Så ja, vi ses.